Hvad er du gang i? Og så, Hvad er du gang i? og så går de ned på en lille scene. Så går de ned på en lille scene. Og så begynder... Og så står Christoffer. Men det er ikke det, du tror. Nej. Men det er os to. Der har ikke været andre end os. Luk røv, din store nar. Du skal ikke kalde mig en stor nar. Og så kører jeg tilbage til, og så kommer Elise ind. Hvad siger du, din nar? Jeg er ikke en nar, jeg er en stor nar. Og så kører de ud. Ja. Og så klipper det. Og så er vi til Ølsted, hvor de står og skater. Og så siger de andre, hvad har du gang i? Hvad har du gang i? Så siger de, jeg ved ikke, Annika hun er blevet her. Men skal jeg også skrive filmen ned? Hvad der skal i filmen? Nej. Bare så kommer jeg det. Bare men så siger det der, det er lige det der kort, at det der med. Og så kommer rockorkester, så skal vi have 3 minutters rock igen. Hvad? Ja, så kommer der 3 minutters film, hvor at orkestret skal lægge ind. det er så 5. gang, de spiller. Ja. Det skal du også lige, fordi de skal også have lavet noget underlægning. Okay, så når popdrengene går, så spiller de bare... Hvordan er dagen gået? Jamen ved du hvad, jeg synes, at dagen er gået rigtig, rigtig godt. Jeg må indrømme, at jeg har overhovedet ikke styr på noget som helst. Men jeg er glad for, at der er mange andre, der har styr på det. Altså fordi det her, det er fuldstændig imponerende. Jeg er så imponeret af alle dem, der er i gang. Både nede ved scenen og de forskellige scener. Jamen jeg er dybt imponeret. Jeg tror aldrig, vi har haft så mange dygtige elever, kreative elever. Så selvom jeg ikke kan overskue nu, så tror jeg, det bliver til noget. Det var godt. Ikke overdrevet, men det bedste, I kan. Men uanset om det er det bedste, I kan, så får den stakkels gamle mand et nervøst nervesambrud. Jamen, det kan ikke være rigtigt. De unge mennesker kan ikke spille ordentligt. I gamle dage, der kunne vi lige tage de papirer væk. Jamen, så kan vi ikke huske dem. Der de papirer. Jeg siger op. Og så går han. Træt. Nedbrudt. Fordi unge mennesker er ikke længere, som de var i gamle dage. Den bedste generation af unge mennesker, der var. Helle. Det er vores årgang. 1959. Det er altid. For 2000 år siden fik man også at vide, at unge mennesker, de var håbløse. Den film, som vi tager her, det er den, der bliver vist her. Det der, så at på onsdag, om 2 arbejdsdage, der spiller I hernede på den her scene. Og det, de kommer til at møde, det er den her scene, hvor det bliver vist. Så når det klip er vist, så bliver der mørkt. Og så kommer der lys på den store scene her. Og så kommer man hen, og så havner I heroppe alle sammen. Men det tager vi på mand.